Vi mangler en anvisning på montering i det her stik. Vi har prøvet med 1 plus og 2 signal. Der er ikke noget liv i føleren derude. Vi forsyner med 15 volt DC. Burde være nok. I stedet har vi testet vores indgang her med en føler på klemme 77-78 her. Og vi får fint signal ind på indgang 14 der. 16,5 grader. Så loopen virker. Så vi skal have altså monteret de her ude i det stik. Plus af hvid 1 og signal på 2. Jeg kender ikke klemnummerne på stikket, vi skal bruge.